Den 11. november, der deltager jeg i en spændende konference her på Børsen bag mig. Det er en konference omkring kommunebranding, hvor vi fra Varde vil komme og præsentere noget af det, vi er rigtig stolte af at arbejde med, nemlig en udvikling af vores museum Tirpitz-stillingen. Et fantastisk spændende projekt, som ligger det rigtige sted i naturen, ligger langs med kysten, så vi kan komme ud og fortælle en spændende historie. Samtidig med ser jeg frem til at blive en del af en konference, hvor vi bliver klogere på, hvor vigtigt det er at få vores eget lokalområde præsenteret på en god måde, på en professionel måde og en inspiration, og også lidt erfaringsudveksling med folk, der arbejder med det her til daglig. Så jeg håber at se dig til kommunebranding på Børsen den 11. november.